Sprog. Hvad er sprog, og hvordan opstod det? Og er sprog kun unikt for os mennesker? Og kan man også for eksempel lære dyr at tale? Hvordan udvikler et sprog sig, og hvordan er kommunikation udviklet sig igennem årene? Og hvordan kommunikerer man med en, som faktisk ikke taler det samme sprog som en selv? Og er der fordele og ulemper ved andre former for kommunikation? Følg med og bliv klogere. Hvad er sprog egentlig? Forestil dig kommunikation uden sprog. Der vil ikke være nogen samtaler eller nogen mobilsamtaler. Og prøv egentlig at tænke over det. Kan man tænke uden sprog? Uden at bruge sprog? Ja, følg med. Et sprog kan beskrives som et værktøj. Et værktøj, som skal bruges og ikke betragtes. Det er et system, vi bruger til at overføre følelser og tanker. Vi bruger det til at definere situationer, ting og personer og meget mere. Altså, vi kan overføre budskaber til hinanden. Det kan ske enten ved hjælp af lyde, eller for den sags skyld, tegn og symboler. Hvad er egentlig grunden til, at sprog udvikler sig? Hvert år kommer der 1800 nye ord i det engelske sprog. Men hvordan? Hvorfor taler vi ikke bare, som vi gjorde for 100 år siden? Hvordan tror jeg, at sproget har udviklet sig? Jeg tror, at der er kommet meget mere slang ind i det, og en del mere engelsk, end hvad der har været før i tiden. Jeg tror, at folk gider ikke at snakke så langt, som de gjorde i gamle dage. Sådan, det der gamle dage. Ja. Ved, hvad jeg mener. Det der gamle dage. Hvis man sammenligner olddansk og moderne dansk, er forskellen enorme. Hvad er grunden til det? Alle sprog forandrer sig hele tiden. Vi mener, at grunden til nemlig det, er fordi vores samfund prøver at gøre det nemmere, på at gøre det hurtigere. Vi kan fx se, når rappere producerer deres musik. De forkorter ordene, så det er rytmisk korrekt med rimene. For eksempel siger de, jeg kan, i stedet for jeg kan. Den forkortelse gør det hurtigere og nemmere at rappe til verset, og børn og unge taler og gør for det samme, som alle kunstnere gør. Så fordi de er deres rollemodeller. En anden grund er, at vores tid og samfund bruger meget tid på internettet, som sider som Facebook og Twitter. Og de laver mange forkortelser, som i lige måde er i ilden. Er det egentlig muligt at kommunikere med andre mennesker, når man ikke taler samme sprog? Virker det ikke lidt underligt, hvis man kan? Eller er det bare menneskeligt at kunne? Mens man tænker over det, er det rent faktisk muligt, for man behøver nødvendigvis ikke at kunne tale samme sprog. Prøv at tænke over det. Du sidder for eksempel ved et busstoppested, og en pakistaner dukker op og spørger om hjælp. Men han taler ikke samme sprog. Han spørger, hvornår bussen kommer. Det kan han gøre ved at pege på busoversigten og kigge undrende på dig, mens han peger på sit ur eller håndled for den sags skyld, og siger ord som for eksempel help. Overalt i verden ved man, hvis man peger på sit håndled, er det noget at gøre med tid. Derefter siger du, at bussen kommer klokken 9. Det gør du ved at pege på busoversigten og vise 9 fingre for at vise, at den kommer klokken 9. Pakistaneren takker sig ved at enten at bukke, kramme eller bare give hånd. Så har du lige ført en samtale med en, som rent faktisk ikke taler samme sprog som dig selv.
Godt nok ikke en avanceret samtale, men stadigvæk en samtale. Så svaret er ja. Ja, det kan godt lade sig gøre, hvis bare man bruger håndbevægelser. Sige ord, der enten imiterer det du vil sige, eller har noget at gøre med det, som man vil sige, og hvis man bruger ansigtsudtryk. Hvordan opstod sprog egentlig? Var det der i starten, eller var det bare hulemænd, som pegede på ting og sagde lyde? Faktisk var der engang en farao i Egypten, som ville undersøge nemlig det emne. Altså hvilket sprog der var det ældste. Det faraoen gjorde var at placere 2 nyfødte babyer ind i et rum sammen med en stum barnepige. Alt han gjorde var at han ventede på at en af babyerne ville sige noget, og det skete efterhånden, og ordet babyen sagde var Bekos. Faraoen undersøgte hvor ordet stammede fra, og han fandt ud af, at sproget var frygisk, og det betyder brød. Sproget blev talt i Frygi i Lilleasien, og derfor mente han, at frygisk var det ældste sprog. Hvordan tror du sproget opstod? Jamen, det tror jeg opstod som en evolutionær proces. Altså, det var noget med, at der var nogle lyde, der ligesom begyndte at betyde noget, og så langsomt udviklede sig det så derfra. Så sådan umiddelbart vil jeg gætte på det, den måde, det opstod. Jeg tror, det opstod med, at man i meget gamle dage begyndte at sige nogle lyde til hinanden, og de lyde fik en betydning. Og så efterhånden så betød lydene noget, og sådan opstod sproget. Mange tak. Jeg tror, det opstod, fordi mennesker havde brug for at kommunikere med hinanden. Det har sikkert været et eller andet med nogle aber, der sådan, havde brug for at samarbejde om et eller andet. Og så har de fundet en eller anden måde at kommunikere. Og så er de begyndt at lave nogle lyde, som de har kunne forstå. Det er det, jeg tror. Tak. Jeg tror, at sproget opstod som et behov. Der kom udvikling i tingene, og mennesket udviklede sig, og samfundet, hvis man kalder det, udviklede sig. Og så tror jeg, der kom et behov for at kommunikere. Der blev et behov for ligesom at kunne videreudvikle det, man havde behov for. Derfor havde man behov for et sprog, så man kunne snakke sammen. Mange tak. Hvordan tror du, at sproget opstod? Jeg tror, man skulle have en eller anden form for at kommunikere, da man var færdig med at prikke til hinanden og skrive tegn på vægge, og så skulle man have en eller anden måde at kommunikere på, og så fandt man på noget kommunikation, der hed et sprog. Det tror jeg. Tak. Selvfølgelig er det ikke en nok kompliceret undersøgelse, men det viser, at man også dengang gik op i det. Når det kommer til sprogets opstand, hersker det et stort usikkerhed om spørgsmålet. De ældste skrifter er 5.000 år gamle, og man ved, at talsproget er meget ældre end skriftsproget. Der er dog stadig forskere, som mener noget andet. Nogle forskere mener, at vores forældre startede med at bruge håndbevægelse til at kommunikere, og senere begyndte man at bruge lyde. Langsomt begyndte lydene at tage over håndbevægelserne, og man brugte flere år på at lære at snakke. Men nogle mener, at hulemændene brugte ord som av, øje og pip pip. Av betyder, at det gør ondt, og øje betyder, at det var stort. Og pip pip var at sige det samme som fuglene. Men som sagt er det svært at vide, hvordan sproget opstod, og man skal tage det, man selv tror. Er sproget unikt for os mennesker?
Er vi de eneste, som har sprogets egenskaber? Eller kan dyr også tale på en lignende måde som os mennesker? Svaret er ja. Sproget er unikt for os mennesker. Forskellen mellem mennesker og dyrs kommunikation er, at vi mennesker, vi kan vælge, hvad vi vil sige, og på hvilket som helst tidspunkt. Det kan dyr ikke. Lad os tage en kat for eksempel. En kat spinner, når den er glad, og den væser, når den er vred. Den gør aldrig det omvendte. Det er en automatisk reaktion. Os mennesker kan derimod vælge at være glade og smile udenpå, men at være rasende indeni. Man kan sammenligne det med, når det er, at vi rødmer. Det er en automatisk reaktion, og vi kan ikke styre det. Jeg får det for eksempel, når jeg får en venneanmodning på Facebook. En anden ting, som jeg også kan lægge mærke til ved dyr, er, at de altid selv er indblandet i deres kommunikation. De siger altid, jeg er glad, eller jeg er sulten. De siger aldrig, naboens hund er glad, eller naboens hund er sulten. Altid dem selv. Vi mennesker kan derimod sige, at vores ven er glad, eller vores far er glad, vores mor er glad, osv. osv. Vi kan begge dele. Lad os sige, at du ikke kan tale. Du er stum. For at kommunikere med andre er du nødt til at lære tegnsprog. Men hvilke fordele og ulemper er der ved at forskellige former for kommunikation? Den måde, vi kommunikerer på, er ved sproget. Fordelen er, at det er nemt at tale sproget. Selvfølgelig kan det være svært. Der kan være nogle visse sværhedsgrader. Men hvis du er født i et land med et nationalsprog, så burde du kunne det sådan lidt udenad. Men hvad med ulemperne? Der er der ulemper, ikke? Ulemper kan være, hvis man taler med en med et specielt dialekt. Jeg tager ved på, hvis du taler ind fra Sønderjylland, vil du ikke forstå noget af det mindste, han siger. Selvfølgelig undskyld med al respekt til sønderjyder, men I taler altså lidt underligt, okay? En anden måde at kommunikere på er via tegnsprog. Tegnsprog er en måde at kommunikere på for stumme og døve mennesker. Der er ikke mange fordele, men der er nogle ulemper. Der er den fordel, at du kan kommunikere, selvfølgelig. Men ulempe er, at der ikke er så mange, der kan tegnsprog. Og en anden ulempe er, at der ikke er et internationalt tegnsprog. Nogle mennesker undrer sig over, om menneskets nærmeste slægtning kan tale. Nemlig aben. Kan aber tale, eller kan vi lære dem at tale? Hvis man kan, så er sproget ikke unikt for mennesket. Og omvendt, hvis man ikke kan. Der er allerede nogen, som faktisk har forsket i netop dette emne. Et amerikansk ægtepar i 1940'erne opfostrede en abeunge sammen med deres normale babyunge. De kaldte aben for Gua. De opfostrede barnet og abeungen på præcis samme måde. De gav aben blære, mælk på sutteflaske og talte hele tiden til. Barnet voksede op og blev ligesom alle andre børn, normale børn. Men aben, den voksede også op, men det kunne desværre ikke sige et eneste ord. Nogle år senere prøvede nogle andre amerikanere at lære aben Vicky at tale. Efter 3 år kunne Vicky sige 3-4 ord, men de var meget svære at forstå, for aben sagde det meget utydeligt. Men en god ting var, at de kunne forstå mange ord. Og efter det så opgav man at lære dem at tale, så man prøvede tegnsprog. Det gik godt. Man kunne lære abe tegnsprog, dog en meget forenklet udgave, i stedet for den normale tegnsprog. Og det gik rimelig godt, for man kan nu lære dem tegnsprog. Men de sagde det sådan, som om de sagde mig have og have mig. Så det var ikke en meget grammatisk korrekt tegnsprog. Så man kan faktisk godt lære aber at kommunikere, dog ikke på en avanceret måde. Det var så lidt om sproget og kommunikation. Jeg håber, I nød det og fik noget ud af det.